Og i dag har så tænkt jeg at besøge vores anden ansøger. Han har ikke mulighed for at komme til os, vi må komme til ham. Så lige komme med her. Ja, jeg siger nu godt. Nu går det op. Skal dagens anledning. Gør noget. Han sidder lige her. Hvad fanden laver? Hvem er der? Ole, du til mig der fra et nyt program. Pisser du videre? Eller bare videre? Nå, det er der, hvor jeg har været det ansigt, den der. Ja. Hvem er du? Det er Rulletoni. Det er dig, der rulletøj, ja. Hvad vil du kalde det? Rulletoni. Du skal høre, min ven. Jeg ruller det weed. Du ved weed? Jeg ruller det som bare hurtigt fanden så fedt. Det hedder det fanden. Det er fanden så hurtigt. Ja, det er godt. Jeg har lige et spørgsmål til dig først, før vi går videre. Yes. Bruger du briller? Tænker du på de briller, eller sådan rigtig med Masser af styrke. masser af styrke i? Nej, det er ikke. Ja, så er det godt. Så går du med her. Har du fået jobbet? Ja, det har du. Kan jeg få min bong med eller noget? Ja, den tager du bare med. Tag den ekstra med. Tag sgu en stykke nu med. Fuck så nice. Så lige komme her. Lad et parcelhus, du har fået dig her. Hvad? Lad et parcelhus, du har fået dig her. Ja, det er jo vildt, ja.